I den her video skal vi prøve at komme ind i den sikreste dør i hele Minecraft. Vi skal se, om vi kan klare os igennem en masse forskellige rum, og til sidst komme igennem den mest sikre dør i Minecraft. Hvem er der gemmer sig på den anden side? Se videoen til enden for at finde ud af det. Men ved I, hvad der også er mega sikkert? At I ikke vil fortryde, hvis I går ned og tjekker mit merchandise ude i beskrivelsen. Hvis I ikke vidste, så har jeg altså merchandise ind på geek.dk/chattysmc, og det kan virkelig anbefales at tjekke ud. Jeg vil selv påstå, at det er noget af det fedeste merchandise i hele Danmark. Så hvis du ikke allerede har tjekket ud, så kan du lige ned og trykke på linket i beskrivelsen. Men vi trækker tiden meget længere, der bare sige, så går gang med den her video. By the way, er du ikke subscribe endnu? Hvad venter du så på? Skynd dig ned og subscribe, det er så helt gratis, og det kunne være så fedt at have dig med på kanalen. Endnu en dag i Minecraft, og jeg er max klar ved, hvad vi skal lige åbne kisten her. Og hvad er det her egentlig? Spindel? Okay, den tror jeg 100% vi skal have med mig. Sådan her. Og hvad er det? Altså, ligner det svært. Det er lige før, man skal gå ud og prøve den. Burde vi ikke prøve det? Ej, okay, det er virkelig sejt. Men er der nogle dyr i nærheden, eller et eller andet, jeg kunne prøve det på? Det kunne faktisk virkelig være fedt. Jeg ved ikke engang, om der er nogen dyr i den her verden. Det er måske lidt underligt, hvis der ikke er det. Det kan faktisk godt være, at der var ikke et eneste dyr. Okay, jamen, ved hvad? Så må vi jo bare prøve at teste den på et eller andet. Er der andre ting her i verden? Jeg ved ikke, hvor det kunne være henne, hvis der skulle være noget. Okay, vent, er der fisk måske? Altså, det ville være ret genialt, hvis der var fisk hernede. Vent, hvad hvis vi smadrer æderkoppespind? Fordi et svært plan til at være hurtigt til at smadre æderkoppespind. Ja, det er den her ikke. Skader den noget? Hvis man trykker F3H. Nej, det er så hit den. Okay, det giver overhovedet ikke mening, der. Jeg prøvede lige at gøre det, så man kunne se noget mere på den. Jeg tror ikke engang, det er et våben der, men den er ret sej alligevel. Vent, hvad er det der? What? Okay, der er synes det er tre med diamanter i. Åh, hvad? Okay, måske vi lige burde tage lidt ekstra mad med. Bare lige sådan her, ikke? Så har vi lige lidt ekstra mad. Lækkert, lækkert, lækkert. Og, okay, der er synes det er tre med diamanter. Det er seriøst sejt, det her. Eller, okay, vent. Åh, der står et skilt. Okay, jeg kigger ikke på skiltet nu. Skal vi lige prøve at se her? Okay, hvad hvis vi køber en pickaxe, ikke? Hvad snakker jeg om? Vi crafter en pickaxe, fordi jeg skal lige prøve at rate det der område først. Fordi hvis vi er heldige, så er der ikke en lås på kisterne derinde. Og hvis der ikke er en lås på kisterne, så har vi masser af godt loot allerede nu. Sådan der. Og en pickaxe til mig. Let's go. Okay, vent lidt. Sådan der. Der var en pickaxe. Og ved du hvad, vi tror bare det der væk. Det gider vi ikke have. Vi skal lige prøve at gå ned og kigge her. Der burde være spawners inden. Ja, okay, der er skeletter. Hvad skader det her? Det skader ingenting. Det er overhovedet ikke et våben. Åh nej. Jeg tror endda, min pickaxe skader mere. Ja, okay, det gør den. 100%. What? Ved du hvad, vi smadrer den her hurtigt. Kan vi lige få lov til det? Please. Oh god. Jeg skal ikke. Jeg var lige ved at dø der. Synes, det kunne have været min død. Lige der. Kan vi åbne kisterne? Der er seriøst en lås på den der. Er der en lås på den her? Det er der også. Nej. Ej, hvor nederen. Okay, så vi kan ikke engang komme ind i kisterne. Okay, lad os prøve at løbe op til det der træ nu. Og lad os se, hvad det faktisk er for noget. Hvad står der på skiltet her? Kom nærmere. Men hvad? Nej. Hvad? Okay. Jeg blev tippet op i luften, og nu fløj jeg ind i et rum. Okay, det her det er virkelig mærkeligt. Og hvad er det her for et rum? Der er bænke over det hele. Der er også nogle skilte. Okay, det burde vi nok lige læse højt. Hvad står der her? Hej, Shadys. Klar dig gennem alle rummene og oplås døren. Der venter dig en stor præmie, hvis det lykkes. Man kig godt efter hemmelige kister, rum og så videre. Du får brug for det. Og så sådan en smiley med en ekstra hage på. Prøv lige at høre her. Sådan en smiley sætter man bare ikke. No way. Okay, så vi skal klare os igennem en masse forskellige rum, for at til sidst at finde en hemmelig dør, som vi skal oplåse. Og det kommer til at være en mega svær opgave. Altså, jeg glæder mig lidt til det her. Okay, vi skal lige finde ud af, hvad det her spindel er. Jeg aner ikke, hvad det er. Men nu, jeg vil lægge det op i min inventar nu. Vi skal ikke bruge det i hvert fald. Okay, så vi skal klare os igennem alle de her rum. Og der, jeg aner ikke, hvor mange rum der er. Men jeg ved, at i slutningen, der kommer der til at være en præmie, vi kan få. Okay, kan det være noget med, at man skal sætte sig på stole, eller hvad? Altså, det vil give ret god mening, siden der er placeret så mange bænke herinde. Men jeg tvivler måske lidt på, at det er det. Ja, okay, det er ikke bænkene. Så hvad kunne det ellers være? Altså, kan der være et hemmeligt rum? Okay, det burde vi nok lige tjekke. Altså, der stod jo, at der kunne være et hemmeligt rum. Okay, jeg ved, man kan højreklikke på vægge måske. Altså, hvis det virker, så er vi meget heldige. Okay, vent, der var barrier blocks. Eller er det barriers? Okay, der er i hvert fald nogle usynlige blokke. Men lad os lige prøve at gøre sådan her først, ikke? Og der er også en masse skilte, der hænger oppe. Men kan det være? Men skal man bruge dem til noget? Måske. Prøv at se, der er bue på den der. Okay, betyder det noget, det her? Der er guld. Der er brød. Der er en bue. En hammer. Honning. Og ja, det ligner rigtig meget sådan noget blod eller TNT eller et eller andet inde i et glas. Det giver ikke mening. Og en armbold. Og en puskul mere. Okay, det er bare de samme. Okay, kan vi komme over her? Der er bare en barrier for. Altså, det er virkelig mærkeligt. Kan vi ikke komme op, eller hvad? Men hvad med bag? Nå, genialt!
Prøv at se, man kan gå op her. Sådan her. Og så kan jeg hoppe over på skiltet. Hvad er det, parkourbane? Jeg tror måske, det er parkourbane. Okay, kan man ikke bare... Nej! Okay, ja. Vi prøver lige en gang til, ikke? Vi prøver lige en gang til. Så jeg tror seriøst, det er en parkourbane, vi skal klare. Og så på en eller anden måde burde vi kunne komme videre. Ej, nu fejlede jeg igen. Det er altså ikke særlig smart. Shades, nu må du lige sætte det sammen. Jeg skal nok klare den nu. Jeg klarer den nu. Okay, vi har den. Der, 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 der. Og herover, og herover. Nej. Oh god. Okay, jeg burde nok lige tage den bare sådan en smule med ro, ikke? Nu gør vi det. Nu gør vi det stille og roligt. Så herover, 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 ikke? Sådan her. Okay, vi er kommet hele vejen herover. Det er vigtigt. Så nu er vi ret langt. Så kan vi hoppe derop på. Og herop på. Herover. Ja. Okay, vi klarer det rigtig godt. Og derover. Og herover. Okay, og så stopper den bare. Altså, hvad vil de have, jeg skal gøre herfor? Altså, prøv lige. Der er jo ikke noget omkring mig. Men det kan være, man skal hoppe ned i poolen. Nej, okay, man skal nok ikke hoppe ned i poolen. Det vil nok være ret dumt. Vent lidt. Er der noget på væggene? Kan man højreklikke på noget? Nej. Kan man gå ind i væggene? Oh. Vent lige lidt. Okay. Okay, vi har fundet vejen. Oh. Ja, jeg er inde i næste rum. Jeg er inde i næste rum nu. Og det her rum, det ser virkelig mærkeligt ud. Hernede, der er en masse forskellige møbler af en art. Og jeg aner ikke, hvad det skal bruges til. Men en ting er sikkert, at vi skal finde en vej ud herfra. Og hvordan vi gør det, det ved jeg ikke. Men måske vi burde prøve at tjekke alle møbler igennem. Okay, så der er en grill her. Den kan ikke noget. Der er en kitchen counter. Okay, der kan faktisk være ting i dem. Og jeg ved, der er flere af dem her rundt omkring. Så vi har en stol. Og her har vi en vandhane, der står noget med, at den ikke kan fylde vand i, fordi vi ikke har det. Der er et kabinet. Og der kan også være ting i. Og en lampe. Den kan faktisk lyse. Okay, cool. Der er en radio af en art. Hvad er det her? Ej, hvor sejt. Okay, så hvis man har nogle downloadede filer, ikke? Så kan man faktisk sætte fjernsynet til at spille det ind i Minecraft. Ej, hvor genialt. Okay, så prøv at overveje. Hvis jeg har en fil her, ikke? Så kunne det være min video. Det kunne være min video. Okay, hvad kunne det være? Har jeg en anden video gemt? Prøv at se. Jeg har lige lavet en video på min Roblox-kanal, der hedder Jeg Fire Roblox. Okay, den finder vi ikke. .mp4. Nej, okay, vi finder den ikke. Okay, lige meget. Jeg troede, vi kunne få fjernsynet til at virke. Det kunne vi ikke. Okay, hvad er der ellers herovre? Der er flere af de der vandhaner. Der er flere stole. Okay, stole kan vi ikke bruge til noget. Så vi skal bare kigge de her igennem. Kabinetter skal vi tjekke. Der er et her. Og der er et der. Så kabinetter er det eneste, vi skal tjekke her. Der er et der. Og et her. Altså, jeg tror ikke, der er noget i kabinetterne. Det kan godt være. Altså, jeg vil selvfølgelig ikke give op. Der kan godt nå at være noget. Jeg ved bare ikke, hvor det skulle være henne. Fordi, man kan sige... Altså, det ville også være ret dumt at gemme noget i kabinet, ville det ikke det? Det tænker jeg måske, det ville. Derovre... Men hvad? Der er noget i den her! Bobby Pinlock... Pick... lockpick... Pinlockpick... Nå! Det er de der... Men det er sådan et hårspænde, man kan låse op med. Så det kan være det, at der blev ment med, at man skulle gemme nogle af tingene, man fandt i løbet af de her rum her. Fordi til sidst sagde de jo, at vi skulle oplåse en dør. Og hvis vi skal oplåse en dør, så skal vi jo nok have en måde, vi kan oplåse den på. Men en ting er lidt underligt ved det her. Der var ikke nogen vej ud. Så, altså, kan der være en hemmelig dør ved væggene, please? Eller, vi går op ad væggene nu. Det kan være. Det kan være, det kan være, det kan være. Jeg går bare og holder højreklik inden. Og kigger op og ned ad væggene. Og... Men hvad? Okay. Der er sket noget her. Så vi har en linje nu at gå på. Kunne det så være noget herover? Er der en linje mere? Der er ikke nogen linje. Okay. Er der flere linjer herover? Der! Vent! Okay. Og der. Og der. Og der. Genialt. Okay. Vent lidt. Åh, ej. Okay, jeg faldt ned derfra. Ej, hvordan kommer jeg så tilbage? Hvordan kan jeg komme tilbage nu? Og jeg kan ikke komme tilbage. Når man kan løbe udenom, selvfølgelig kan man det. Okay. Det er jo genialt det her. Prøv lige at se. Man kan seriøst slå de her til og fra. Så det er jo faktisk virkelig, virkelig genialt. Sådan her. Nu er vi hele vejen herover. Og der er noget parkour her. Og derop til. Super. Vi klarede det seriøst lige. Okay, er der en vej ind herover? Det er der. Okay. Vi klarede det. Ja, der er en vagt. Der er en vagt. Og han er allerede efter mig. Han er allerede efter mig. Super. Jeg har altså kun en pickaxe. Og hvor meget liv har du? Du har 100 liv. Eller et eller andet. Hvor meget liv er det der? Jo, det er 100 liv. Det er 100 liv, fordi man har 10 hjerter, ikke? Og der er 5 rækker. Det er 100 liv. Vi tager ham. Åh, han skader næsten ingenting. De har bare ansat den værste vagt til at beskytte det henne. Hvad er det der overhovedet? Prøv at se, han kan ikke engang komme over de her kejler. Vi kan bare lige gå her rundt herude og bare lige kigge om sig omkring, ikke? Så derinde, det er altså et fængsel. Eller det ser ud som om, det er spadet til med trammer i hvert fald. En stige, der kører op til det næste sted. Og det må være det næste sted deroppe, ikke? Jo, det ser sådan ud. Så
Vi skal se, hvordan vi kan komme derop, og hvordan man gør det, det ved jeg virkelig ikke. Men en ting er sikkert, vi skal lige dræbe den her vagt først, fordi han skal godt nok ikke stå der og irritere mig. Der, vi har ham næsten. Der, kom nu. Han har skadet halvdelen af hans liv nu. Og kan vi lige komme på ham? Kom på ham, uden at han rammer mig. Nej, min pickaxe broke. Åh nej. Yes, det er så lidt skidt. Det er faktisk meget skidt. Vi kommer på. Kom på, kom på, kom på, kom, kom nu. Kom nu. Vi kan godt lige få ham. Vi kan godt lige få vagten. Det er seriøst meget intens der. Vi sidder bare og kæmper mod vagten med en hånd. Og vagten har sikkert også kun en hånd. Men vagten har meget mere end mig. Jeg ved dog ikke, han skader ikke rigtig mere end mig. Jeg skader faktisk en del mere. Der. Og der. Og der. Og der. Kom nu. Han har et liv. Så der. Vel, what? Vi har lige fået en kniv. Det skal nok blive spændende at se, hvad vi skal bruge den kniv til senere i videoen. Men inden der skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skærmen her. Og i dag der er det Annelene, der går op på skærmen, som har skrevet: hvad vil koen være, når den bliver stor? Svaret er selvfølgelig: den vil gerne være komiker. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt så kunne se, at komme op på skærmen i min næste video, skal du sparke og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen her. By the way, er du ikke subscribe endnu? Hvad venter du så på? Skal du ned og subscribe? Det kunne være så fedt at have dig med på kanalen nemlig. Okay, så nu har vi i hvert fald et våben. Det er helt sikkert. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge et våben til, men vi har et våben. Og hvad er det herude? Okay, der er cola-automater, og der er chips-automater. Eller det er ikke chips, det her. Det er Dorito. Jo, der er faktisk chips. Det er chips, og der er KitKat, og der er alt muligt andet. Så en automat med chokolade og chips. Og Skittles er der også. Okay, og dem er der sindssygt mange af de her automater. Der er busstopsteder, skraldespanden, og der er flere automater. Og der er stier. Vent. Ej, det er løgn. Har jeg allerede gennemskudt den? Prøv lige se. Der er en sti op her, og så kan man gå herop på. Og så må der være en gang ind til siden her, ikke? Der må være et eller andet. Nej, okay. Det er der ikke, eller hvad? Kan vi komme forbi her igen? Okay, det kan vi godt. Kan vi lige gå op her og parkour op dertil? Er der noget specielt, vi kan gå ind i? Okay, altså, der er ingenting. Det er virkelig mærkeligt, det her. Der er, jeg synes, ingenting. Men hvad hvis man går oven på dem her? Kan man det? Er der sådan noget her? Jeg ved ikke, hvor det skulle være henne. Det er altså virkelig dumt. Fordi problemet er lidt... Jo, men den her, den står jo op ad mur. Måske kan man hoppe igennem. Eller... Hvad? Jeg kom lige igennem en mur! Men der er ikke noget herinde. Okay, det er nok ret dumt, så. Hvad med nede ved busstopstederne? Eller i skraldespand? Okay, man kan ikke kigge ind i skraldespand. Men hvad med... Vent, vi har ikke kigget bag dem her. Har vi det? Vi tjekker lige hurtigt bag dem her. Fordi hvis det er bag dem, så er det jo mega dumt, hvis jeg leder alt det andet igennem. Så vi kigger lige bag dem her også. Og der er ikke noget her, vel? Man kan ikke gå op ad muren eller et eller andet smart. Fordi jeg fandt lige et rum. Men vent lidt. Hvis det er et hemmeligt rum. Altså, der stod noget med, at man skulle kigge efter hemmelige rum. Og hemmelige... Var det kister, eller hvad var det? Det var hemmelige rum. Og et eller andet andet hemmeligt. Er det der en... Vent. Hvad? Vil I få noget... Okay, det er den hemmelige kiste, den der. Det ligner ikke engang en kiste. Det er sådan en blok. Men man kan højreklikke på den, og så åbner kisten. Og deri, der lå der en nøgle, som altså kan få mig igennem døren lige her. Og lad os prøve at åbne. Ja tak. Ja tak. Kan vi lige få nøglen af her? Eller låsen? Sådan. Den er vi af nu. Og ved du hvad, vi smider den der væk. Nu har vi nemlig ikke lås på mere, så vi behøver den ikke. There we go. Lad os komme op. Wow. Okay. Vent, hvad? Man kan se ud. Jeg kan se ud herfra. Ej, genialt, genialt, genialt. Men hvad skal jeg ellers gøre? Nå, vent, er det her? Det var en lem, eller en trapdoor. Prøv lige at se. Sådan der ser den ud, ikke? Så den kan søges åbne og lukke. Vent, er den ikke samme farve fra under? Altså, når man kigger under, ikke? Okay, nu skal vi lige se. Sådan her. Nej, okay, den er ikke engang samme farve. Hvordan kunne jeg ikke se det? Ej, hvor dumt. Jeg tror bare, det er, fordi man ikke lægger mærke til det. Altså, når, imens den er i gang med at lukke, så er den faktisk samme farve. Det ser ret dumt ud. Men, okay, der er en meget langt rum her, vi skal igennem. Lad os prøve at komme igennem det, og lad os se, hvad der er. Vent. Hvad? Jeg er inde i et helt sort rum, det her. Okay, hvad er det her? Seriøst? Der er en stol. Der er ikke andet end en stol. Det er et helt sort rum. Hvad skal jeg gøre her? Hvor stort er det? Okay, jeg kan gå hele vejen ud til væggen her. Hvad med i den modsatte retning? Lad os lige prøve at gå ud til væggen der. Hvor langt er det? Ej, hvor er det stort, det her rum. Det er jo ulækkert. Prøv at se. Det, altså, det minder mig faktisk lidt om backrooms, det her. På det overvej, vi er inde i et helt sort rum, uden noget i. Det eneste, der står, det er en stol. Og den stol, det er altså den stol, jeg kan sidde på, hvis det er. Er der noget specielt her? Der er ingenting her. Det er altså også lidt dumt der. Måske. Vent, hvad? Åh, oh, nej. Okay, der er et mørkemonster efter mig. Hvad pokker er du?
Nej, okay, den slog mig lige. Den slog mig lige. Igen. Jeg kan ikke se noget. Den giver mig blindness, hver gang den slår mig. Okay. Vi er nødt til at bruge kniven. Vi er nødt til at bruge kniven. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se. Jeg ved ikke, hvor væggen er henne. Jeg ved ikke, hvor noget er som helst er henne. Vi er nødt til at tage den. Vi er nødt til at få den. Kom nu. Ja, vi slår hurtigt. Vi slår hurtigere end den. Det er fint. Vi har en kniv. Den har intet våben. Intet våben til den. Super. Kom nu her. Åh, nej, jeg skal spise. Kom nu. Please. Kan vi overleve det her? Please. Det håber jeg, vi kan. Den er så tæt på at dø. Halvanden række liv. Halvanden række liv tilbage. Okay. Jeg følte lige, man kunne se, hvor stort rummet faktisk var. Altså, jeg tror, det er sådan ret stort. Kan vi lige få lov til at spise en gang mere? Bum. Og den har meget lidt liv. Vi får den. Der. Sådan. Okay. Og hvad skal vi så gøre nu? Altså, den var lige ved at slå mig ihjel. Og jeg har brugt rigtig meget durability på min kniv. Den havde 100 durability til at starte med. Og nu har den kun 66 tilbage. Fordi vi lige har slået den der. Okay. Så hvis man går lige ud fra en stol, ikke? Okay, nu prøver vi lige at se. Den her side. Vi går helt lige ud. Er der noget ved den her væg? Okay, vi klikker op ad noget væggen. Nu skal vi se, hvilken vej det er. Det må være... Så vi drejer rundt. Det der er en helt omgang. Det er en helt omgang. Så går vi langs væggen her. Ja. Og der er ingenting ved den væg. Okay. Så hvad med den modsatte retning? Hvis vi løber hen. Her. Ej, sig det løgn. Så vi kunne bare have gået igennem her hele tiden. Er det en dør? Okay, vent, hvad? Det er sådan en dør, der åbner og lukker. Lige her. Åh, hvor genialt. Seriøst, det er det bedste skjulte rum, jeg nogensinde har set, tror jeg. Ej. Prøv lige at se herinde. Man ser jo ingenting. Det er helt mørkt. Altså, hvis jeg trykker F1, så vil I ikke se noget som helst. Og så sådan der. Og så er der et regnbuerum. Okay. Og hvad pokker er det her? Der er tønder over det hele. Hvordan skal vi nogensinde få tjekket alle de tønder? Okay, man kan ikke engang klikke på dem. Det er selvfølgelig ret dumt. Hvad skal vi så gøre? Skal vi prøve at åbne det her op med 5 lockpicks? Åh, nej. Se, den kommer ikke til at gå godt, vel? Nej. Okay. Der var en, ikke? Og der var 2. Okay, så 1. Og... Ja, okay, vi har allerede brugt alle vores lockpicks. Vi har ikke flere lockpicks tilbage. Det var virkelig dumt, det der. Hvad skal vi så gøre? Okay, vi hører ikke lige på alle tønder. Stille og roligt. Hænder I her? Og op her måske? Jeg ved det ikke. Sådan lige der. Vent, hvad? Dispenser. Nå, det er ikke engang en tønde. Det er en blok, der står ved siden af. Okay. Genial. Så er der andre dispenser eller et eller andet dumt? Det kunne faktisk være ret fedt, hvis der var det. Bare lige med et eller andet lækkert nudie. Okay, hvis vi bare kan gå sådan her og kigge op i luften og klik. De virker ikke engang. Der er ikke noget her. Og herover, der er kun den ene dispenser, ikke? Jo, det tror jeg, der er. Fint nok. Så hvis vi bruger det her, der skal vi altså unlock den her dør. Så vi skal have der. Åh, det var ikke den. Det var den der. Og den der. Og okay, så den her først. Så var det den. Det var ikke den. Det var den her over. Og så var det den der ved siden af. Den der. Og var det den der. Og den der. Det virkede. Vi har lige oplåst døren. Vent. Okay. Og der er en kiste indeni. Selvfølgelig er der det. Og hvad er der i den? Der er Unvulnerable Spectrite Wither Rod. Okay. Den er sej. Den lyder rigtig, rigtig cool. Og der er en vandspand. Og der er gaming setup. Jeg har hele tiden gerne vil have et gaming setup ind i Minecraft. Ej, hvor fedt. Det kan vi sætte over i vores hus. Og hvad er det her døre til? Okay, det er ulækkert. Det er virkelig ulækkert. Prøv lige. Ej, den måde de åbner på. Prøv lige at se. Man kan selvfølgelig bare blive lukket ud den her vej. Så vi har lige gennemført det hele. Vi er kommet igennem alle rum, der overhovedet var. Og så er vi altså kommet over til enden. Jeg tror, den eneste måde, man kan overleve på, det er ved at lave en MLG på vej ned. Altså, sætte en vandspand, inden man rammer jorden, så man faktisk overlever. Jeg tænker, vi prøver. Vi siger 3, 2... Ej, okay, skal vi prøve noget sjovt? Jeg gør det her. Altså, jeg har ikke prøvet det her før. Nu gør vi det. Vi kaster spanden. Og så hopper vi. Please, lad mig nå det. Jeg gjorde det! Hvad? Okay, gå lige ned og smid et like for det der. Det kunne være mega, mega fedt i hvert fald. What? Jeg klarede det der. Jeg kastede spanden og greb den i luften og nåede at sætte den, inden jeg ramte jorden. Ej, hvor sindssygt. Og hvor var det mit hus for henne? Var det ikke... Okay, der er det der sted igen. Jeg ved, om vi kan komme derop samme vej igen. Skal vi lige prøve at se? Jeg prøver lige at kigge. Lad mig se en gang. Nej, okay, det virker ikke engang mere. Så det var kun én gang, man kunne gøre det der. Og jeg gjorde det. Vildt nok. Og jeg klarede det faktisk. Nu har jeg lige kastet den der lås væk. Den skal vi altså ikke bruge til noget. Lad os bare løbe over for at sætte mit gaming setup op. Nej, man kan se huset nu. Fantastisk. Så skal vi bare ind i huset.
Og så tænker jeg lidt, at vi skal beslutte os for, om det skal være ovenpå eller under. Jeg ved ikke, hvor vores gaming setup skal være henne, men det kunne være ret fedt lige at få op. Så vi kan måske... Ej, hvor du vil stille det nedenunder, der har jeg masser af plads. Har vi ikke det? Hvis jeg nu sætter det sådan... Jeg ved ikke, kan det ikke stå her? Eller hvad? Er det på grund af stigerne, eller hvad? Ja, det var det. Okay, sådan der. Så der må ikke være en stige, eller hvad? Nej, fint nok. Så kan vi sætte vores gaming setup op her. Og computer der. Så har vi vores helt eget gaming setup inde på værelset. Mega nice. Men det vil jeg sige tusind tak, fordi I gør så med på den her video. Hvis du nåede så med, så gør du også med et kæmpe like og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Vi er lige ved at ramme 33.000 abonnenter, så det kunne være så cool, hvis du lige gør noget og trykke på subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og ellers så gå ind og tjek min merchandise ud. Der er linket øverst nede i beskrivelsen. Og ellers ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!